Her starter vi optagelsen, hvor vi er kørt af fra motorvejen. I det her tilfælde, der kommer vi fra København og Sjælland af. Man skal igennem det her kryds, også selvom man kommer fra Jylland. Vi fortsætter og følger vejen. Heroppe der skal man lige være opmærksom, fordi vejen den svinger naturligt til venstre, men vi skal af til højre. Det kan godt se ud som om vi ikke må køre ind, men det må vi gerne, så vi drejer bare til højre og kører forbi. Her der krydser vi hen over motorvejen, og så lige på den anden side ved det blå hus drejer vi til venstre. Her der kommer vi så til det der hedder støttepunkt gården. Det er herinde til højre, at I vil finde organizer, headquarter, og om bag lågen her, der vil der være toiletter, bade med videre. Vi fortsætter rundt om. Her vil der være tydeligt markeret, at det er indkørslen og ankomststedet. Selvom der står, at man ikke må køre ind, fordi det er militært område, så fortsætter I bare. Og vær sød og pas på dyrelivet i området. Omkring her vil der enten stå en person og tage imod jer, eller også, hvis I kommer på et sent tidspunkt eller meget tidligt, så vil der være mulighed for at tage en infofolder. Lige bagefter, så kommer vi til det sted, som bliver drop-off zone for Ostlandlejren. Det er vigtigt, at man ikke gør, som vi gør her, og parkerer på stien. Man kører ind til siden og holder, mens man læser af. Lige så snart man har læsset af, så skal man køre bilen til parkering. Man fortsætter af vejen, og herinde til venstre, der er der drop-off zone for Averlandlejren. Den ene af 2 drop-off zoner. Averlandlejren har også en på den anden side. Det er vigtigt at understrege, at den her vej er ensrettet. Det er altså forbudt at lave en uvending og køre tilbage. Man skal fortsætte for at komme ud. Så vi fortsætter ned ad vejen. Så kommer vi her ned i bunden. Der var lige lidt for ujævnt til, at jeg kunne komme igennem med min bil, men bare roligt, det har vi ordnet, når I ankommer. Man drejer til venstre og kommer ud på en asfaltvej. Hernede ved skiltene, der vil også være tydeligt skiltet, når I kommer, så drejer man til venstre og kører tilbage igen. Her ankommer vi så til den anden drop-off zone for Averland. Og husk, I skal stadig køre lige ind til siden og smide jeres ting. I må ikke blokere vejen. Lige bagefter kommer vi til vores støttepunkt nummer 2, det der hedder skydebanen. Her vil der også være toiletter og bade og samaritter, og det er også her, at efterfesten bliver holdt. Det er forbudt at parkere her, så vi kører videre. Så kommer vi op til en asfaltvej. I stedet for at køre lige over, så drejer vi lige en gang til venstre, og så en gang til højre. Nu er vi på vej mod parkering.
Vi når til et punkt, hvor vejen splitter, hvor vi holder til højre, og her ankommer vi så til nærparkering. Det er den første mark her på venstre side. Og sidenhen ankommer vi til fjernparkering. Det er marken herinde til venstre. Hvis man vil ud, så fortsætter man ud af vejen. Herinde til venstre, der har vi en kennelklub, der må I ikke parkere. Men man kan fortsætte ud af vejen, og så kommer man simpelthen tilbage til der, hvor vi kom forbi tidligere.